Hej, og velkommen til. I dag skal vi spille Fortnite. Surprise. Og jeg har faktisk begyndt at spille lidt andet. Jeg har lagt sådan lidt GTA op sådan en gang imellem. Og så også lidt CSGO. Det er så lidt tid siden nu, for det virker ikke til folk, så gerne vil se det. GTA virker lidt til folk, gerne vil se. Så det er sådan, det ligger op en gang imellem. Det er mest Fortnite stadigvæk. Men vi spiller simpelthen noget squats sammen med... hvad hedder de? Jeg kan prøve lige nu. Bimse og Saki. Og vi leger lidt mere med de her helikopter, og vi prøver at lave noget skybase. Det fungerer bare ikke rigtigt med de her helikopter, fordi de larmer så meget. Så enten så bliver man bare hørt og bliver skudt ned, eller så er Bimse en dårlig pilot og kommer til at flyve ned i vores ind i vores skybase, så vi bliver spiffet af det. Og der kan ske mange mærkelige ting. Altså, ja, det er skuffet. Så det får jeg nogle clips af her. Okay, man kan flyve til Spawn Island, men... Kan man? Jeg har en god idé, så. Spawn Island Challenge, hvor man kommer på våben på Spawn Island. Så vi skal simpelthen over... Holy shit. Så vi flyver over og henter våben. Og så bruger man kun dem. Kan du komme højere op, måske? Jeg kan godt prøve at komme højere. Nej, okay, det kan man ikke. Ups. Det er du så dårlig til at flyve. Fordi det er faktisk gang, jeg flyver den der. Ej, 18 gang. Derfor. Du er blevet baitet. Det virker i Battle Lab. Det virker ikke i normalt spil. Åh, nej. Men jeg så ikke hele videoen. Jeg googlede bare lige hurtigt helicopter glitches, og så jeg, at den kom op. Og så jeg lige halv minut af den, så kom du tilbage, og så kunne ikke nå se mere. Så det er lidt uheldigt. Wait, det blev ramt stadig til der. What the fuck? Det er rigtig snart. Jeg går lige op på... Det er min! Joink! Hej! Det kan ikke undre med, hvad det er der, dreng. Hvordan kommer jeg ned? Ja. Du havde den der, tror jeg. Hvad er det? Ja, du havde effekten, da du kom ud. Ja, du har den, du har den. Ja. Ej, det... Kan vi nå det? Jeg går væk nu, da. What the fuck is going on? Ej, det... Så man skal indtage zipline på samme tid, med man indtager flyet, eller ja. Mm. Man skal indtage flyet, så snart, så flikker du bare på zipline. Ja. Nej, hvis jeg troede, jeg havde den der. Nå. Fuck. Masser af liv. Jeg har en harpoon. Der er folk, nej, for helvede. Okay, ja. Hvad fanden er det helt hold? Hvorfor er det helt hold? Okay, de skyder mig igennem min bygning her. Vel, perfekt. Der var bare et helt hold. Og mig som bare prøvede at bowl. Nå, det får jeg ikke lov til. Det er Sky. Nå. Ah, okay, der stod en bag mig. Det vil sige. Det var Sky. Nå, I fuck, det er langt. Ja. Yeah. Men det flyder jo ikke så langt. Oh. Jeg synes, hitboxen på den er lidt mærkelig nogle gange. Nej. Med hvad den rammer, og hvad den ikke gør. Det er så også... Det boostede det giver ingen mening. Nej, for det er ikke lige. Jeg må gå en halv meter frem eller sådan noget. Ja. Det er sådan også... Ja, det er sådan ret langt igen. Men ikke... Ja, men tror ikke, vi kan komme op der? Så sådan et eller andet herudfra. Fordi hvis vi kan komme direkte op, ikke bare med vægen. Ja, det er rigtigt. Så behøver det ikke være sådan langt udfra. Er det den lame? Jeg kan ikke hen i marker. Ja, det er det. Her. Ah! Jo. Jeg har lige en mordelame. Skal vi ind? Det er godt, vi skal ud fra solen. Ud. Det skal godt bygge op her nu. Jeg tror ikke, det bliver spottet, når det... Jo, jeg tror bare, det bliver spottet, når det er oppe på bakke. Skal vi bygge op her nu? Ja, det ser jo lidt ud, det er det jo. Det er mega pænt. Det er helt smart, at I sad i pirtet den, så det kommer fra de der helt tynde. Er så smart er jeg ikke lige. Det er næste gang. Ja, næste gang. Der er et par limiter der, vi skal lige en længere ned. Og så hopper jeg lige af her. Og der rammer skide godt, jeg var lige bange for at jeg ikke ramte. Er det noget nemmere end at få en golfform med her? Ja. Og det kan jeg da bruge 10-12 timer på det. Jo. Oh. Det var Ej, det. Jo. Det var den første challenge, vi lavede. Ej, det var det. Hvad laver du med de der vægte? Wow. Åh, nej. Spørger du aldrig den her? Det kan jeg jo ikke lande på.
Så må du lade være med at lande. Nu er det dømt til at spørge dig, når vi kigger op, hvor vi er op til bjerget. Nej. Hvis jeg skal krætte mig aldrig den her. Lad os lige være over vand. Var lige. Ej, vi skal, hvem synes du skal flyve under os, når vi vil flyve, så redder du os, og så er du vores superhelt og sådan noget. Jeg flyver og holder øje bagved. Okay. Åh, nå, øje! Kan jeg ramme vandet herfra? Det er krat i mig, det ser de godt safety corps, det der. Hvor spiser de henne? Nej! Easy. Fuck! Ja, det er et godt spørgsmål. Men det er i hvert fald noget af et great fall. Det er helt tilbage. Det var tæt på, at jeg reddede mig selv, men ikke helt tæt nok. Nej, skyder de. Nej, det er bare, det er Bimses propel, der rammer bælsene. Nå. Den skal time med sådan en. Nu skyder de. Nej. Hvorfor? Nøje. Nej, det er... Nej, det er... Altså, hallo? Han har drumgun. Nej. Og de andre har bare... Jeg tror, de andre har... De har... Minigun. Yeah. Ja, det er dem der. What? Den ikke. Ja, det ville jeg også godt vide. Jeg skulle opføre. Oh no. Bam. Bam. Ah. Hvor fanden rammer den ikke? Hvad fanden sker der for det her? Hallo? Ja, der er sådan en big. Det fungerer sgu ikke helt rigtigt. Hvad sker der for det samme så? Oh my god. Ah, der er ikke så mange bjerge. Jo. Nej! Satan! Vi ser ham. Ah, jeg kan ikke rigtig få en vinkel. Don't do that. Det er højt. Nej! Ej, det er kratte med løgn. Ej, men altså! Okay, udover noget vand, tror jeg. Ja, nok god det. Ja. Ser I, de kans? Ja, men de tre der, de skal altså bare pushes. Okay. Var det det, hvor jeg er? Nej, det var det nok ikke. Den er lige herover mig. Han spliver dig. Det er nede for mig. Ja, jeg skal blive nede for mig. Jeg ved ikke om det er den bedste. Triple headshot er med helt ud. Nice. Og du har Sky i stedet. Laser ham! Han er død. Altså, der har jeg næsten lyst til eldans, men jeg er et godt menneske, så jeg tænker, Bims han gør det for mig. Eller flosser, det kan du også. Og det er de også. Der er også en lige ved han er close på en hytte eller noget. En løb. Nå, det er en decoy selvfølgelig. Okay. Er det væk for det? Er der sådan nogle... Altså, der er decoys også. Ja, en der har nord til det. Han er headshotet. Han er knocked. Absolut laser. Er det en decoy nord til? Nej, det tror jeg sgu ikke, det er. Men de har samme skin på, så jeg er lidt forvirret. Jeg tror ikke... Det kan decoys ikke, vel? Det kunne være fedt. Han er der. Jeg lige får til at bruge nogle mats. Jeg tror vi konstaterer, at det ikke er en decoy. Har I mange mats? Ja. Kan du droppe dem? I am! Det er uheldigt. I am getting in! Okay, der var det ikke. Han skulle lige have en krammer. Ja. Så nu igen. Ej, fuck det der hold mega meget, når de kommer ud. Ja. Er over flere gange. Jeg vil meget gerne... Jeg ved ikke, hvad min karakter laver. Jeg skal til højre. Sådan er det bare. Jeg er ret dårlig at markere. Ikke tage... Sådan der! To sniper. Bimse. Der ville han lige have hacket dig. Der kunne man jo lade Bimse blive ud, og så lige tage hans mask fra lagmanen. Easy match, easy night. Og så kunne han lige blive racet bagefter. Han er rigtig low. De lander på bakken. Og der. Han sniper.
står og kigger på mig. Vi parkerer lige helikopteren herovre. Fanden er de? Knocket. Dead! Nice. Kan du bålet med helikopteren? Det kan du også godt. Kom her nu. Gør det. Kom her. Meget foran det. Okay, det er ikke meget den foran. Jeg tror faktisk, du mistede mere liv ved den ved at styrte herned, end du får ved at bruge bålet. Så må du bare smadre det hele. Det er nok cool, det der. Jeg tager zone damage så. Okay, det går, vi er ikke lov til at bygge op lige nu, så. Hvor er de her, når du skyder? Oh my god, jeg kan ikke og retail. Det er Greg. Død. Nogle andre, der kommer launch med. Åh, fuck, for helvede, mand. Lad mig gå ind i mine bygninger. Nej. Jeg er død. Han skulle bare ind. Han slap ikke musklen af dem. Holy shit. Lasert. Holy fuck. Lasert. Men de der gæv... Ja, oh my god, ja. Ej. Hvor da havde jeg deres aim? Ah, de er ret okay. Nå, jeg nåede lige at sætte fødderne på båden, og så døde jeg. Fordi jeg havde mistet 80 HP eller sådan noget inden jeg fandt. Oh. Man kan godt holde folk, mens man sidder på som en passager i helikopteren. Jeg har nogen, der skal hide mig. Ja, nemlig. Nej, det kunne være sjovt. Så bare flyver ham så langt væk, hans venner ikke kan nå kortet. Ja, sådan han dør, er blevet ud op. Helt op endnu, ja. Han dør deroppe. Hold da herovre i mig. Du er helikopteren, som er det i game her. Okay. Hun tager helikopteren derovre. Ej, nej, nej, kønner! Altså ikke min helikopter, end den anden. Den. Er du heldig. Ja, bare rolig. Alt under kontrol. Ej, nej, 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 der er en, der jøngør den fremme. For helvede, der er vimser. Lille 20. Den lamme! Der! Bare lige inden vi går derud, tænker jeg, så er det måske en meget god idé. Going up, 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 up. And away. Får jeg snipe ind over i pladsen, jeg kan se. Er du klar? 3, 2, 1, snipe. Peace. Hvad er det? Bimse, du larmer! Jamen, Bimse, se nu det her. Bygger solen til at gå den ene anden vej. Kan man se noget af den buildfight der? Der er folk dernede. Bange. Stå stille. Jeg nok en. Han stå stille. Jeg er også på flytten. Nej. Nej, de har spottet os. Og endnu en gang er Bimse slet ikke klar til at redde os. Nej. Hvad skal vi bruge den helikopter til, når du ikke er der, Bimse? Det er jo umuligt at nå. Jeg var under jer. Åh, ja. Hallo. Vi kan bygge os op igen. Jeg tror ikke, vi får lov til. Jo. Du kan flyve os op igen. Okay, ja. Kom her hurtigt. Okay. Vi skal lige nakke dem der, der skyder ud, tror jeg. De har set os. Nej, vi er ikke ude over vand. Jo, vi er. Næsten. Jeg kan nå at sætte jer af. Ja, du er ude over vand. Jeg kan ikke nå at sætte jer af. Hop ned. Jeg blev ramt af eksplosion. Fuck. Er den nok? Det er Stefan. Vi er nokket hinanden. Ja, jeg nokkede en der. okay. Du skår på pickaxe! Very nice. Jeg tror faktisk ikke engang, det var katten, der regnede ud. Jeg tror, det var Sky. Ja, jeg tror også. Altså, ja, katten var... Nogen vil mene, at vi ikke blev skudt ned. Mhm. Og at måske ramte helikopteren og one-shotte væggen. Så det kan jo godt være. Nej, vi blev skudt ned. Ja, det var det, der skete. Nej. Fucking idiot. Det bliver jeg prøvet at være inde under jer. Og da jeg havde jeg kørt mig sådan helt op til. Og så da jeg så skulle bakke, så havde jeg ikke lige tænkt over helikopteren tipper. Og så udlagde den væggen. Jeg synes, du skulle bare sagt instantly, fordi så vi... Ja, så vi bare kunne gå derop igen hurtigt. Det var jo derfor, jeg sagde, at vi bare skulle derop.
Men så blev vi spottet på vejen ned. Fordi at så kom jeg så tæt på jorden med helikopteren, så begyndte den at larme jo. Ej, det er kraftedeme løgn! Hvad døde du nu til, Vente? Ja, den der piskat igen! Men så står fighter en, jeg har nokket en. Altså en rigtig en. Oh, get away, der er nogen lige på mig. De vil ikke være mine venner. Ja, der er en kiste i gusken. Og minnes. Yes. Nej, jeg skal få vagt med to. Det rystede, da du landte på jorden. Har du taget lidt på det her de sidste par dage? Det er faktisk lidt fuldt som dæmmende, det der kun. Ja, undskyld. Fuck. Der gad den ikke lige placere. Hvad fanden skal jeg? Det vil den, men jeg røg ikke. Okay. Spændende. Nå, du skal først tage op. Ja, okay. Og fuck, ups. Det var du ikke nu. Ej, det tager kun for en. Ja, ved mig tager den to. Nå. Åh, det er fordi, det er kortet. Ikke sekund mere. En nok. Og så er der noget slukket. Ikke nogen skubber. Åh, jeg har været med. Nu prøver jeg så at prøve at snor. Pat. Og vi er endelig sårlige, hvis. Ja. Så er det dig, der vil have skudt efter for alle mulige sider igen nu? Ja. Yeah. Er du sød at være med at få så mange gode venner? Jamen, de kan da bare godt lide mig alle sammen, altså. Er I nok? Det er på zipline eller sådan noget. Hvordan er jeg i livet? Og på zipline er cracked. Nå, okay, men jeg har været nogle punkter lige for mig. Han vil gerne ind. Der er to for mig. Jeg har fået to for det hold der. Åh oh fuck, det er lige min box. Ja, jeg nokkede to af dem, de sidder og racer lige der. Åh, oh, en big pump. Åh, oh, en big pump. Selvfølgelig en big pump. Nice. Hey. Hej. Åh, åh. Stein med sneaky. Oh shit. Det er ikke drukken, det er den mest ædru-pilot, vi har. Nej. Den her sidder fast i en helikopter, det er ikke havde det her. God. Ikke mat. Ja, det var skop, det der. Ej, det er lidt akavet fight, når man sidder fast i en helikopter. Det er ikke min bomb. Åh, det kommer måske... Det kommer måske lige til at jogge din point, Femse. Jeg tror, jeg havde lige en til. Jeg tror, jeg. Nej. Er det en? Nå, jeg må bare få den igen. Nej. Bitch. Ja, en er sigt nu. Ah, okay. Nå, 400. Det er så bare, var det dig? Åh. Wait! Ah, skammet! Man kan ikke have brugende item. Man kan ikke have brugende items mere. Så vil jeg ringe Bimses RPG. Og du ved ikke at have den alligevel. Så tager jeg den. Nej. Har du rocket til den så? Nej, der er en, der har sat sig i den. Oh, what? Jeg tror det er dig. Oh my god. Kom tilbage, mate. Ja, nu springer den i luften. Ej, men græs kom an. Jamen, var det det? Var det, var det worth it? Oh my god. Altså, græs kom an, som i Fondogs fucking grim skin. Nej, en anden mand med et græs på hovedet. Nå, okay. Holy shit. Er der ikke noget launchpad, vel? Nope. Ramt 100. Ja, der er... helt holdt op. Ja, okay, det skal bare ind, fordi... Åh, jeg synes, jeg er launchpad. Bare det måde. Der er en, der bliver restet her. Geertin, kør det ved ham, Vimse. Han er krat i med lort om det her. Der er også en helikopter mere dernede. Oh my god. Oh my god, han, ja, han er en af mine bug. Han har bare håndet mig, ham der. Der er fejl derovre. Jeg kan drikke en mini, Vimse. Hvor er det big for dig? Der er en bus lige sådan af dig. Der er en busker.
Han sad der gemt sig ind. Han sad der gemt sig ind i toilettet eller noget. Så det. Nej, hvad? Er du? Nå. Nej. Det har været boom. For de andre. Det er min traktor, det her. I'm out, go! Fuck, de her bare. Jeg føler ikke, du var heldig med din plomskud. De kunne godt have skadet lidt mere. Er der nogen, de skadet? Okay. Jeg ved, at vi lige er i verden. Så er det første om der. Ja. Ja, det er også... Ej, det er også lidt ærgerligt, at jeg havde så meget liv. Jeg var fire mand. Hvad var den sidst? Ja, yeah, jeg tror, han havde sikkert den anden. Ja, yeah. Det skulle ikke være det egentlig.